Hej, mit navn er Josef, og jeg er onboarder og supporter her hos People's Clinic. Med den her lille video vil jeg gennemgå de vigtigste features, vi har i vores løsning, og kort vise, hvordan sådan en konsultation kan se ud med os. Hos People's Clinic så er et af vores vigtigste værdier, det er sikkerhed. Vi har 100% GDPR og AI Act compliant, og al vores data hostes inden for EU. Der er altså ikke noget af vores data, der sendes til lande uden for EU. Det er sådan, at når man har oprettet en bruger hos os via vores oprettelseslink, jamen så vil man have det på skærmen fremme, som jeg også viser jer lige nu. Man skal dog lige bemærke, at vi har lige nu aktuelt 2 forskellige versioner. Vi har vores gratis version, og så har vi vores Pro-version. Og det jeg kommer til at vise jer her i dag, det er selvfølgelig alt, der er inkluderet i vores gratis version, men også de særskilte features, vi har i vores Pro-version. Og derfor kan vores side her se lidt anderledes ud i forhold til jeres, hvis I altså kører på den her gratis version. Oppe i højre hjørne, der kan man tydeligt se selvfølgelig sit navn og hvilken af de her versioner man er på. Der kan man se, at ved mig står der altså Pro Clinic, altså kører jeg på Pro-versionen her. Af de vigtigste ting, som vi har her på forsiden, jeg gerne lige vil vise, jamen det er naturligvis vores her i midten, hvor vi har startkonsultationen. Det er altså her, hvor at man skal starte selve konsultationen, og derfra, hvor notatet ligesom bliver genereret. Her kan man altså skrive nogle oplysninger om patienten, hvis man ønsker det, CPR-nummer, patientens navn, eventuelt nogle indledende noter i forhold til kontekst, og det, som der er rigtig smart, nemlig upload en journalfil. Så hvis man har sådan en fluxfil på sin patient, man har hentet ned, jamen så kan man med fordel uploade den, og der vil altså blive taget udgangspunkt i den i forbindelse med det notat, der så senere bliver genereret. Så går vi videre til en anden meget vigtig feature, nemlig de forskellige notattyper, vi har. Og der er det vigtigt at være opmærksom på, at der er altså en forskel imellem vores gratis version og vores Pro-version. På vores gratis version, der har vi altså de her forskellige SOAP notattyper. Vi har helt specifikt SOAP kort, psykisk, den klassiske SOAP, og SOAP med baggrund. Mens at vi i vores Pro-version altså også har en lang række af årskontroller, man kan vælge imellem, samtidig med, at vi har en lang række af forskellige lægetester, man kan vælge imellem. Og så har vi altså også noget henvisningsnotat og stressforløb, som også er særskilt i forhold til Pro-versionen. For god ordens skyld, så i det her eksempel, vi gennemgår nu, der vælger vi bare den helt klassiske SOAP. Så er det også vigtigt at være opmærksom på, at første gang man starter sådan en konsultation, så vil den altså lige bede en om at lave sådan en mikrofontest, for at sikre, at lyden altså spiller, som den skal. Så det vil lige bare hvordan det fungerer. Så vælger man altså sin mikrofon, og så læser man egentlig det højt op på skærmen, som der står, og det prøver jeg lige at gøre her. Jeg læser denne sætning langsomt og klart. Og så kan vi se her, at hvis lyden spiller, som den gør, så vil der stå god lyd, alt er godt, mikrofonen leverer god lydkvalitet, og vi kan altså starte de her konsultationer. Den kan også bede en om at sige tingene på en anderledes måde, og det er altså alt sammen for at sikre, at lyden spiller helt optimalt. Så prøver vi at starte en konsultation. Skal vi lige trykke. Se, at optagelsen og et notat vil blive genereret. Det, som der er meget vigtigt at sige her også, det er, at alt støj, det vil sige alt det, der ikke handler om det lægefaglige, det der er relevant i den her konsultationssammenhæng, jamen det vil altså blive udeladt. Så det skal man ikke være bekymret for at snakke om andre ting med sine patienter, fordi det bliver ikke taget med i notatet. Så kan vi se til venstre her, at vi har en checkliste, og så har vi altså mulighed for at ændre notattypen undervejs. Så finder man ud af, at en anden notattype er bedre passende i den her sammenhæng, kan man gå ind og ændre det. Så en meget fed feature, vi også har på vores Pro her, det er, at man kan simpelthen stille spørgsmål til den her fluxfil. Så det vil sige, man har sådan en journalchat, og så kan man stille et spørgsmål om for eksempel patientens data undervejs i konsultationen her, hvis man ønsker det. Nu vil jeg så lige prøve at gennemgå en kort simulation af en læge-patient-samtale, og så kan vi prøve at se, hvordan det her notat bliver genereret. Hej, hvad kan jeg hjælpe dig med i dag? Jamen, jeg har fået ondt i mit højre knæ, efter jeg spillede fodbold i weekenden. Nå, hvordan skete det? Jamen, jeg lavede en vending, og så kunne jeg mærke et klik i knæet, og det gjorde ret ondt bagefter. Kunne du fortsætte med at spille? Nej, jeg måtte stoppe. Det føles ustabilt, og det hedder op senere samme dag. Okay. Har du stadig smerter nu? Ja, især når jeg bøjer knæet eller går på trapper.
Okay, og oplever du, at knæet låser sig eller sætter sig fast? Ja, faktisk. Det føles nogle gange, som om det sidder fast, når jeg prøver at strække det helt ud. Okay, men det kunne tyde på en meniskskade. Jeg vil gerne undersøge dit knæ og eventuelt henvise til en MR-scanning. Okay, og hvad betyder det så for mig? Jamen, det afhænger selvfølgelig af skadens omfang. Nogle gange kan det behandles med genoptræning, men i visse tilfælde så kan en operation være nødvendig. Okay, så når man er færdig her, så kan man trykke på afslut og redigere notat nede i højre hjørne her. Det prøver vi lige at få. Og så vil den generere det her notat. Og nu nævnte jeg jo en masse ting, der ikke var relevante i starten, og det gik jo lidt hurtigt med den her konsultation. Så AI'en, den skal selvfølgelig lige generere det bedst mulige notat og det mest præcise notat. Og det kommer altså her, kan vi se, i forhold til den notattype, jeg valgte. Så kan man altså gå ind og redigere, som man har lyst til, og det er selvfølgelig lige vigtigt, at man gør det, og sikre sig, at alt står, som det skal, eventuelt tilføje noget, hvis man ønsker det. Så kan man vise transkription, hvis man vil have det, og så kan man stadig her, efter man har afsluttet konsultationen, simpelthen gå ind og vælge en anden notattype, hvis man vil det. Så lad os sige, at vi vil lave sådan en sort kort i stedet for, og så kan vi gå ind og generere den, hvis vi føler, at det er mere passende i den her kontekst. Og så kan man faktisk, lige så snart at den bliver genereret, gå ind og vælge imellem de forskellige versioner, version 1 og version 2. Yes. Så er det vigtigt at være opmærksom på endnu en forskel imellem vores Pro-version og vores gratis-version, nemlig EPJ-integration. EPJ-integration er noget, vi har inkluderet i vores Pro-version, lige nu aktuelt til XMO. Og der vil vores altså People's Clinic her bare være en integreret del af XMO, og derfor skal man ikke gå ind og kopiere sit notat. Men i de andre tilfælde, hvis man ikke har det journalprogram og vores Pro-version, så skal man altså lige gå ind og kopiere det og sætte det ind i sit eget notatprogram efterfølgende. Når man er færdig, kan man altså trykke godkend og gem, og man kan måske lige kort nævne her, at man har altså også mulighed for at genoptage konsultationen, hvis det viser sig, at man ikke var færdig alligevel. Lige så snart man trykker godkend og gem, kommer man tilbage til forsiden igen, og her kan vi se, at den ligesom kommer frem her, i forhold til den case, vi nu engang har været igennem. Så kan vi se tidspunktet, og man kan gå ind og redigere notatet, hvis man ønsker det. Yes. En anden ting, jeg lige vil vise, det er journalresuméet, som vi også har som en del af vores Pro-version. Og det går egentlig ud på, at man kan igen uploade sådan en journalfil, en Flux-fil fra sin patient. Og når man gør det, jamen så kan vi se, at der simpelthen er mulighed for at stille en række spørgsmål til patientens data. Så i stedet for at man selv skal sidde og rode med den her journal, så kan man stille spørgsmålene direkte til specifikke situationer eller specifikke data fra den her patient. Og det er også en feature, vi har i vores Pro-version. Så er der nogle få ting, jeg lige vil nævne her til sidst i forhold til noget, der kunne være relevant for jer brugere. En, det er selvfølgelig support. Hvis man gerne vil kontakte os, kan man trykke på den herude, der hedder hjælp og support. Og så kan man oprette sådan en ticket, som vi kalder det, med en titel og noget indhold, og så vil vi svare jer i løbet af dagen. Så er der lige nogle få andre ting her, som man kan gøre ind på indstillinger, ind på brugerindstillinger, hvis man går ind her. Så er det altså muligt at gå ind og lidt ændre på de her notattyper. Så for eksempel, hvis man gerne vil have en bestemt notattype til at fremgå øverst, kan man gå ind og vælge det her. Og så kan man også sortere lidt i forhold til synlighed og de forskellige notattyper, man gerne vil have til at stå her. Så kan man vælge til og fra, som man vil. Og så er der også noget her i forhold til security. Kan man gå ind og vælge, om man gerne ønsker at logge ind med MitID, eller om man gerne vil oprette en adgangskode i stedet og logge ind med den. Så det er altså også nogle muligheder, man har inde på indstillinger. Så det var faktisk alt, jeg havde for den her gennemgang. Tusind tak for jeres tid. Hej igen.